Velkommen til Khadijas verden. Den her gang så skal vi tale om vaccinen. Flere og flere mennesker er begyndt at blive skeptiske over vaccinationer. Og med mig i studiet har jeg Christian Nørmark, der er stifter af Facebook-gruppen Nej til vaccine. Og mener også, Christian har en personlig historie omkring vaccinen, hvorfor det er, han er en af dem, der er skeptisk over det. Hej Christian, velkommen til. Tak. Og tak fordi du vil være med. Naturligvis. Hvad er det, du har imod vaccinen? Ja, så principielt har jeg ikke noget imod vacciner. Der, hvor jeg er stejler, det er, når det bliver tvang. Tanken om, at man kan tvinge en sprøjte i andre mennesker, som ikke ønsker den, den ligger så fjern for mig som menneske, som noget kan. Så du har ikke oplevet noget personligt bivirkende omkring vaccinen? Jeg har, altså min beretning er ret kort. Jeg skulle til Fjernøsten en gang, da jeg var ung, og blev vaccineret mod de ting, man nu bliver. Det var malaria og sådan nogle ting. Og der var jeg syg i 3 dage. Gik fuldstændig ud som en lys og lå syg i 3 dage. Men kom til kræfter igen. Men den lidt mere alvorlige del, jeg har, det er min datter, som er blevet vaccineret i henhold til børneprogrammet. Hvor hun har fået den, der hedder en DT-Kipol-vaccine. Og hvad er det? Det er jo de ting, der ligger, altså kikhosen, tror jeg, i det tilfælde var det kikhosen, det er KI, det står for kikhosen, mm-hmm. Og pol, det står for polio osv. Jeg kan ikke lige huske de andre to, men det er sådan en samlet vaccine, man giver til børn. I indhold til det program, vi kører i Danmark. Det er frivilligt, men man bliver opfordret til det af myndighederne, i det her tilfælde alene, ikke? Og den takkede vi ja til som familie, i den tro, at det var sikkert, det vi gjorde. Men det viser så desværre ikke at være tilfældet. Da vi kommer hjem, der går der, jeg mener det, 6 timer. Efter min datter, hun har modtaget vaccinen, og så bluser hun op, går i krampe, får feber, og mister vejrtrækningen mere eller mindre. Og det medfører, at vi ringer efter lægevagt, eller trykker 112, og de sender så en lægevagt til os, som kommer ganske kort efter, og giver han et eller andet medicin. Jeg kan ikke huske, hvad det hed, men hun fik noget, som delvis stillede af, altså hendes tilstand af. Men alt i alt, der blev hun aldrig sig selv igen. Altså dagen før inden vaccinen, der kunne hun kravle som et almindeligt barn, hun kunne holde hovedet op. Og når jeg siger kravle, så er det sådan her, man kravler fremad, ikke? I dagene efter, der kunne hun ikke holde hovedet op længere, og hun kravlede, hun trak sig sådan med en arm hen ad gulvet og sådan nogle ting. Og det har sådan set skræmt mig for livet i forhold til sprøjter. Når man ser sin datter vokse op som handicappet, med den overbevisning, at det kommer fra den her injektion, hun fik, så jeg kan simpelthen ikke sidde overhørigt, når man så begynder at tage tvang. Jeg synes, det er fint, hvis folk vil lade sig vaccinere. For min skyld kan de gøre alt det, de vil. Spise medicin, gør de, hvad de vil. Det vil jeg ikke blande mig i. Men jeg skal ikke underkastes, eller min familie skal ikke underkastes en form for tvang med henvisning til samfundssind, eller det, som jeg er begyndt at tolke som en form for vaccine-apartheid, hvor vi ligesom isolerer, eller hvor hensigten er, at vi skal, som jeg forstår det, først og fremmest udskammes, og dernæst så skal vi sådan set mere eller mindre isoleres fra det offentlige rum. Det kan jeg ikke acceptere, og jeg mener også at være den overbevisning, at hvis vaccinen virker på de mennesker, der tager den, så må matematikken i det nogle gange være, at så er de jo vaccineret mod det, som jeg nogle gange måtte bære. Og så ved jeg godt, man siger, at der er nogle nischer, spædbørn for eksempel osv., men sådan som det står nu, at corona er jo ikke farlig for alle og enhver. Det er jo noget, der mere fra 70 år op efter, at man ligesom skal være opmærksom, eller hvis man har andre kroniske lidelser, ikke? Men jeg mener ikke, at jeg skal bøde for, at nogle mennesker har en kronisk lidelse. For mange udkommende er det jo noget, de delvis kan være selvforskyldige. Det kan være dårlig livsstil, det kan være forkerte beslutninger, de har truffet i deres liv, der har medført, at de har de her kroniske lidelser. Og der mener jeg altså, og det er ikke ud fra en egoistisk betragtning, men det mener ud fra en menneskelig betragtning, at det er ikke sådan, at vi skal til at sige, at nogen skal betale prisen for andre i det her samfund her. Men jeg siger ikke, at vi ikke skal støtte hinanden, og vi ikke skal forstå hinanden, for det er jeg mere end villig til. Men vi skal finde en tålelig model, som henvender sig bredt, som alle kan træde med ind i, og som alle kan give deres samtykke til.
Hvordan kan du være sikker på, at det er vaccinen, der har skadet din datter? Har I fået det bekræftet? Nej, altså, nej, det kan man ikke i Danmark. Altså, jeg har i 8 år forsøgt at få en diagnostisering på min datter omkring det her. Men det systemet er skruet sådan sammen, at man gør sådan, at der er ikke nogen, der vil gå ind og sige, at det her resultat, eller hvad skal man sige, med det, den tilstand, vi står med min datter, at det kommer fra en vaccine, det får det ikke den danske lægestand til at gå ind og sige. Det er fuldstændig umuligt. Det vil i øvrigt medføre en betragtelig erstatning til hende. Og så videre, så videre. Men jeg ved, i andre lande har det været muligt. Blandt andet i England har der været en masse sager, hvor der har været erstatninger, men det er fuldstændig umuligt i Danmark. Det kan man ikke have hjemme. Jeg har ikke kunnet gøre det i hvert fald. Jeg har ikke kunnet gøre det. Og for at rejse en sag, så skal vi jo have en lægefaglig vurdering. Der går ind og siger, at der er de her bivirkninger. Med henvisning til den er den vaccine, der er mis, eller i det her tilfælde min datters tilfælde, eller hendes tilstand er sådan. Og det kan der ikke. Det er fuldstændig umuligt. Er det noget, du har tænkt dig at blive ved med at kæmpe for? Jeg har ikke givet op, men når du har en handicappet datter, så har du mange andre udfordringer, blandt andet jeg vil sige mere eller mindre belastende pædagoger, du møder på din vej, som desværre ikke anerkender handicap, men hellere vil bruge deres krudt på og holde mig som forælder op på mit barn. Nogen så stor i dag, at vi har ikke de problemer længere, men jeg har kæmpet mange andre kampe, og det har sådan set drænet mig. Jeg har ikke givet op, men min beslutning går på, at jeg på et tidspunkt vil rejse til udlandet og så få en diagnostiseret der, og så tage de papirer med. Ikke? De bliver så ikke anerkendt i Danmark, fordi de kommer fra udlandet, men så har jeg trods alt så har du noget på skrift. Så du kan på skrift alene det at få en indplaceret i det rette skoleforløb har været en kæmpe udfordring. Men hun er i skole nu? Hun er i skole, og hun går det rigtige sted, og så videre, så videre. Yes. Men det er en kamp. Det er ikke noget, der sker af sig selv. Nej. Og de har jo ikke fået hjælp, fordi de er jo bare alene med det efter det her, eller hvordan? Nej, altså, vi som familie støtter jo op omkring hinanden, og det har min familie også gjort, og mine venner også, ikke? Men det er jo ikke sådan, altså, de ringer jo ikke fra Rigshospitalet og siger, at vi vil gerne hjælpe med lægelige akter, sådan foregår det ikke. Jeg har måttet ringe til en overlæge på Næstved sygehus i forbindelse med skoleplaceringen af min datter, og hvor jeg indtrængende måtte bede om, at om jeg kunne lave et stykke papir, sådan, så jeg kunne tage det med til møderne med skolen. Og det gjorde hun så. Ellers så kunne du ikke få det igennem? Nej. Så jeg havde stort set ingenting. Jeg havde en masse beskrivelser af min datter. Altså, hendes mappe er så tyk her. Det er ikke sådan, at jeg har nogle papirer på. Jeg har masser af papirer, men du får ikke sådan samlet, ligesom hvis man afsiger en dom i retten, for eksempel. Nej, det får du ikke. Nej, sådan får du ikke. Du har en masse løse papirer. Sådan som jeg forstår det er, at er du imod alle former for vacciner, eller det er bare sådan, at man ikke skal tvinges? Jeg mener, det skal være fuldstændig frivilligt, men det, jeg godt kunne tænke mig, det var, at der var noget mere oplysning omkring det. Ja, hvad det er, vi får? Ja. Det, jeg mener, sådan noget som bivirkninger og sådan nogle ting, det er slet ikke oplyst tilstrækkeligt. Hvis disse ting bliver oplyst, tror du så, at folk frivilligt vil tage deres små børn ind og blive vaccineret? Fordi børn bliver allerede vaccineret, fordi de er 3 måneder gamle. Altså, det er mit indtryk, at der er rigtig mange mennesker, der hylder og bifalder vacciner. Så ja, det er overbevist om. Jeg mener også, at man ved at trække det ud af krattet, faktisk kan få nogle folk, som er skeptikere med, fordi de tænker, nå, okay, har vi så sort på hvidt, hvad det drejer sig om? Ja. Og så tror jeg faktisk, det vil medføre, at nogle mennesker vil blive mindre bekymrede. Og have lidt mere afslappet tilhørsforhold til det. Fordi så har man ikke alle de der vandrehistorier og skrækhistorier, så får man syn for savn, ikke? Ja. Men jeg ved i hvert fald, at du fortsætter kampen, for jeg ved jo, du har din side ind på Facebook, ja. Og du har enormt mange følgere, og hvad jeg kan se derinde, der er jo mange, der er skeptisk omkring vaccinen. Ja. Altså, der er jo flere, der har haft nogle bivirkninger, som du også selv siger, man kan ikke få det bekræftet hos nogen som helst faglige mennesker i Danmark. Så det er måske, det er sådan, ja. Ja, det er op ad bakke, altså, for mig er det jo en forløbende proces. Altså, nu senest med corona, nu skal jeg også holde sig op på det, ikke? Og kæmpe med det. Ja. For jeg har det sådan, jeg kan jo ikke forsvare, at min datter, hun skal have en sprøj, altså hun bare hun skal have taget en blodprøve, så hun vil... Så bliver hun bange? Ja, det gør hun jo, fordi hun jo er vokset op med sygehusvæsenet. Og hvor vi til alle tider jo har måttet fortælle den samme og den samme historie igen, at Mie, hun kom hjem, hun gik kold og blev aldrig sig selv igen.
Så for mig er det jo en lang kamp, og det har det været faktisk for hun, hvor de der, jeg kan ikke huske, hvor lidt mindre end år gammel, ikke? Og hvor gammel er hun nu? Hun er 13 år i dag. Hun er 13 år. Hun er færdig med skolen om 2 år. Og så skal hun videre på en eller anden måde til noget for os stadig ubekendt, fordi vi ved ikke, hvad vi skal gøre. Nej. Fordi hun behersker ikke tal, og hun behersker ikke læse og skrive og sådan noget ting. Det er en rigtig, rigtig stor kamp for hende. Jeg håber virkelig, at vi i fremtid får forsket rigtig meget omkring de her vacciner. Hvad er det der? Fordi det er jo ikke alt, alle kan tåle. Det er også det, der er jo et kæmpe problem. Det er jo ikke alt, alle mennesker kan tåle. Vi er forskellige bygget som mennesker jo, og derfor vil der jo være nogen, der kan stå bedre imod. Altså det er ligesom nogen for en reaktion af corona, andre får, for eksempel, der er jo tusindvis af millioner af eksempler på, at folk reagerer forskelligt på forskellige ting, ikke? Nogle de skal bare røre terpentin, ikke? Så får de udslæt, ikke? Andre, jeg kan godt tage det på ind, og der sker ikke noget, ikke? Ja. Og så videre, ikke? Men altså, jeg mener, vejen frem, det er frivillighed, det er oplysning, og det er i den grad, at vi samarbejder og skaber indsigt hos hinanden og for hinanden, ikke? Med det skal du have tusind tak, for at du vil komme ind og dele også en personlig historie med din datter. Tak. Tusind tak, Christian. Tak. Husk, hvis du har et emne, du gerne vil snakke om, er du velkommen til at skrive til khadija@dkdocs.tv. Tak for nu.